2 er startet i den 1. januar 1995, da den afløste den tidligere aftale om global frihandel, der kaldes GATT. 161 lande er medlem af WTO, og størstedelen af dem er ulande. WTO's hovedkvarter ligger i Geneve i Schweiz. Organisationens daglige arbejde bliver vedtaget af 4 organer kaldet det generelle råd. Organets overvågning af handelspolitik, organet til løsning af handelskonflikter, som også kaldet tvistbilæggelsesorgan, samt komiteen for handelsforhandlinger, Doha. I alle fire organer er alle medlemslande. Og så WTO's opbygning. I ovenstående, her ser man, at den i toppen ses ministerkonferencen, som er den øverst besluttende myndighed. Som har den, og ministerkonferencen holder møde mindst hvert andet år. Derunder ses de 4 forskellige organer, som hver især ved varetager nogle opgaver, og som derunder også består af nogle råd, som derunder består af mindre kommentarer. Og organisationen har til formål at mindske anvendelsen af handelsændringer i verdenshandel. WTO bygger på princippet om hvert land én stemme. Dette giver ulandene en betydelig magt, når der skal stemmes, da de udgør ca. 3/4 af WTO's medlemslande. Alle WTO-medlemmer deltager i alle råd, komiteer og lignende. WTO har lavet spilleregler for medlemslandene skal. WTO har lavet nogle spilleregler for medlemslandene, som skal overholdes. Disse regler lyder. Mest begunstigelsesprincippet. Det er den mest grundlæggende regel i hele WTO-systemet. Hvis et land nedsætter tolden på et andet lands varer, det vil sige begunstiger dette land, skal tolden også gælde for alle andre lande. Man skal behandle alle landene ens. Og nationalbehandling. Et land skal behandle udenlandske varer på lige fod med de indlandske. Hvad angår afgifter og miljøregler. Gensidighed. Hvis et land sænker sine toldsatser over for et andet land, kan det forventes, at modparten gør det samme som en slags tak for sidst. Dette har været udgangspunktet for 12 forhandlinger i alle runder. Sikkerhedsventilen. I visse situationer tillader man, at et land midlertidigt hæver 12-satserne. Eksempelvis hvis betalingsbalancen er i akutte vanskeligheder. Det er også tilladt at beskytte et erhverv, der er akut nød. Gengæld det er tilladt at hæve tolden på en importvare, hvis den i eksportlandet er produceret med statsstøtte, således at den kan sælges billigere end den normale markedspris. En told, der netop fordyrer importvaren så meget, at statsstøtten neutraliseres, kaldes for udligningstold. Statsstøtte. Statsstøtte er ikke tilladt, hvis den direkte er rettet mod et eksporterhverv. Omvendt tillader man statsstøtte så længe, at den har en generel form, der også tilgodeser hjemmemarkedserhverv. En vigtig del af det daglige arbejde i WTO er at løse handelskonflikter. Til dette formål har WTO skabt tvistbelæggelsesorganer. Nedenunder
set ses en løsning på en handelskonflikt, der skal løses. Ja, som vi kan se i toppen, så er der et land, der har klaget over et andet lands brud på nogle af de regler, vi lige har hørt for frihandel. Derefter så er det kommet videre til nogle konsultationer, som er gået videre til et panel, der ligesom har består af det her tvistbelæggelsesorgan. Og det kan med enstemmighed afvise den her klage, som der er blevet lagt. Hvis panelet dog finder, at landet er skyldigt, så kan de sagsøge landet for, at de bliver dømt for brud på de her love, der er blevet lavet for frihandel. Derefter kan det komme videre til appelorganet, og så kan de også vurdere, om det sagsøgte land skal dømmes for brud. Og hvis begge af de her de er enige om det, så skal landet rette sig efter den her dom, der bliver givet til dem. Og hvis landet ikke retter sig efter den her dom, så får sagsøgerlandet tilladelse til at straffe til den sagsøgte med nogle højere toldsatser. WTO er den eneste internationale organisation, der regulerer verdenshandel, og dermed de overordnede spilleregler for den økonomiske udvikling på globalt plan. Mange er ikke i tvivl om, at WTO's magt er afgørende for verdens lande, rige som fattige. I princippet er WTO en demokratisk organisation, hvor fattige lande har lige så meget at skulle have sagt som de rige lande. Der er så mange lande, der er medlem af WTO, er det organisationen, der sætter dagsordenen for, i hvor stor grad der skal eksporteres fra landene. Da de kæmper for at nedsætte handelshindringer og derved øge frihandel så meget som muligt, kan man tage udgangspunkt i, hvilke fordele frihandlen fører med sig. Frihandel har de fordele, at landene får øget produktion, billige varer, øget velstand, større udvalg for forbrugerne, mere effektiv produktion, øget samarbejde. Det mindre chancen for krig og stordriftsfordele. Organisationen er blevet kritiseret for, at på trods af ulandenes størrelse i organisationen, har de stadig ikke nær så meget indflydelse som de rige lande. Det ses som I-landene, der styrer organisationen, da de bruger mange penge på ressourcer i WTO. Dette består blandt andet af eksperter, jurister og økonomer, og dette giver I-lande en fordel, da U-lande er fattige og ikke har råd til det. Miljøorganisationer mener, at det er dårligt, at man i WTO ikke kan holde så høje standarder med hensyn til miljøstandarder, da kravet om fri handel begrænser mulighederne. Nogle kritikere peger også på, at der forekommer et ressourcespild, når man transporterer de mange varer frem og tilbage mellem lande. Det der er f.eks. hvis Tyskland transporterer biler til Kina, og Kina transporterer biler til Tyskland. De mener, at det er spild, da man transporterer de samme varer, den samme vare. Dog tænker de ikke på, at det er forskellige typer af biler, som kan findes i mange varianter. Så selvom det er varer inden for den samme produktkategori, er det ikke de samme produkter, der transporteres. Ja. Verdensbanken startede i 1994, og 188 lande er medlem af Verdensbanken, og det er næsten de samme lande, som er medlem af IMF. Verdensbanken er den største bistandsorganisation i verden, da deres låntager både er U-lande og europæiske lande. Verdensbanken og IMF har meget til fælles, at begge organisationer låner penge ud, men de har dog ikke samme formål. Verdensbankens formål er at støtte de enkelte landes økonomiske udvikling gennem at give lån til udviklingsprojekter. Verdensbanken er de senere år begyndt at låne penge ud, ligesom IMF. Flere lån går nu til lande med gældsproblemer, eksempelvis af den tidligere kommunistiske Østeuropa. Men det samme er IMF, der er gået ind på Verdensbankens område ved at låne penge ud til udviklingsprojekter. I 1960'erne og 70'erne støttede Verdensbanken flere lande med højreorienterede diktaturer.
der hjemler undertrykkelse og tortur, tvang deres befolkninger til at handle efter diktaturens vilje. Mange mente, at Verdensbankens lån blev brugt forkert. Pengene blev brugt til store prestige-projekter, som f.eks. motorveje, dæmninger og flotte offentlige bygninger, som kun ulandenes overklasse kunne nyde godt af. Fordi man håbede, at hele landets befolkning ville nyde godt af det, men det skete ikke. Derfor har Verdensbanken de seneste 10-15 år lånt penge ud til projekter, som den almindelige befolkning får glæde af. For eksempel uddannelse, sundhed og andre aktiviteter, som gavner den fattige befolkning. Verdensbanken har stor rolle for verdensøkonomien. Det fortæller den nye direktør, Shim Jung Kim. Han har sagt, at Verdensbanken i højere grad skal rette opmærksomheden på den store ulighed, der præger mange lande. Vækst i BNP skal fordeles mere lige, og ikke kun noget godt for de rige befolkninger, hvilket har været situation i mange lande. Det er Jim Jung Kim og Verdensbankens målsætning, at i 2030 må kun 3% af verdensbefolkningen leve i ekstrem fattigdom, altså på under 1,25 dollar om dagen. I 1960'erne og 70'erne blev Verdensbanken voldsomt kritiseret, da de som sagt før støttede højreorienterede diktaturstater, der ved hjælp af undertrykkelse og tortur tvang deres befolkninger til at handle efter diktatorernes vilje.